Vi kører. Vi har fået musklen trapezius descendens, som har udspring på protuberantia occipitalis externa, som er kanten heroppe i kraniet. Og den hæfter på den laterale tredjedel af spina scapula, som man kan palpere her. Og så hæfter den på processus spinosus C1 og ned til C7. Den har til funktion at lave en elevation af scapula. Så prøver at sænke den igen. Og så laver den også en rotation af angulus inferior i den her bevægelse. Så hvis vi lige palperer angulus inferior hernede, og du prøver at elevere skulderen, så man godt fornemme, at angulus inferior kører den her vej op, altså laver en lateral rotation. Derudover har den også nogle funktioner af bevægelse af nakken. Den kan lave en lateral flektion, den kan lave en ekstension, og den kan lave en rotation. Så hvis vi skal have trapezius ascendens i inderbane, så skal vi have skulderen eleveret, vi skal have nakken lateralt flekteret, ekstenderet og roteret. Så har vi musklen i inderbane her, og man kan også mærke, at den er spændt op. Så hvis du prøver at slappe af igen. Hvis vi modsat skal have den i yderbane, så skal skulderen være afslappet, den skal lave en depression af skulderen. Så skal vi have lavet en lateral flektion, en flektion og en rotation. Så har vi lavet den i yderbane her. Hvis vi skal have lavet et udstræk af musklen, så kan vi gøre det som vi gjorde før, hvor vi har lavet en depression af skulderen og har den på stræk her. Så har vi lavet et, hvor vi egentlig bare strækker den med den laterale flektion. Og hvis vi, så kan vi da også lave en reciprok antagonisthæmning. Så hvis du prøver at strække hovedet ned her, til du kan mærke, du kommer lige på grænsen til, at det strækker meget i musklen. Hvis vi så skal have hæmmet antagonisten, så skal jeg have Mathias til at lave en reciprok antagonisthæmning. Så skal jeg have Mathias til at presse mod min hånd her. Og slappe af. Så burde han kunne komme længere ned. Og hvis vi skal lave en hold slap af, så skal vi have ham ud her på stræk, og du presser mod min hånd her. Og du slapper af igen. Og så burde han kunne få et yderligere stræk.